Tak. Og jeg hedder altså Anne Talbot, men jeg hedder også Alved. No, Anne Katrine Alved. Men da jeg blev født, så kunne min farfar ikke lide at høre navnet Alved, for det var så snart efter hans kone var død. Ja. Hun døde 27, og så derfor kaldte de mig Anne, og det så blev hængende. Så ja, Alhed, min farmor, blev født i 1872, så hun var faktisk 8 år yngre end Johannes, min farfar. Og hun blev født nede på Erikshåb, det er lidt nord for Forborg, og hendes far var godsforvalter på Arsborg. Og det var... Der var der nogen der, så... Hej. Jeg er lige begyndt, så jeg... Det er så fint. Og der kommer lige en til, tror jeg. Nå ja. Nej. Jamen så kan de... Nå, nej, hun skal ikke. Hun er volunteer. Nej, det var faktisk staff. Ja, jeg kunne se, hvem det var. Ja. Min farmor blev altså født på Erikshåb. Og der var hendes far godsforvalter på Arskov. Og det var Arskov, Broby Gård og Ølsted Gård og Gældskov og 200 festegårde. Så det var sådan et stort område. Og han blev så, han var gift med Laura, og de fik 7 børn, og 7 piger og 1 dreng. Og min farmor var altså den næst ældste af pigerne. Og de fik så alle sammen de havde en lærerinde boende på Erikshåb. Og de fik alle sammen undervisning i klaver og i og tegning og maling og fransk og tysk. Og så fik de ansat Fritz Syberg som tegnelærer for pigerne. Og det gik meget godt. Han gik på skole om vinteren på malerskole i København sammen med min farfar og Peter Hansen. Og så introducerer Syberg, min farfar, elev på Erikshåb. Så han bliver introduceret til Alhed. Men Syberg, det varede kun et års tid, så opdagede de, at Syberg boede sammen med modellen fra malerskolen. Så Syberg, Peter Hansen og min farfar gik Christian Sartmanns skole. Og der var altså en model, og hun hed Anna Svendsen. Og vi kan se et billede af hende, for de har alle sammen malet hende selvfølgelig. Men han boede sammen med hende, og det var for mig, for Erikshåb, så han blev fyret. Og de var heller ikke så begejstrede for min farfar, som var en fattig maler fra Kerteminde. For hvad kunne det blive til? Så når han besøgte hende ned på Erikshåb, så måtte han jo gå hjem eller cykle hjem. Han blev ikke inviteret til overnatte. Ja. Nå, men min farmor var, da hun var ung, først lærte hun at lave underglasur på det kongelige porcelænsfabrik. Og der arbejdede hun sammen med Anna Syberg, som jo var en søster til Peter Hansen. Peter Hansen havde 2 søstre, Marie og Anna. Og Anna og Alhed malede sammen på porcelænsfabrikken under glasur. Og i 1894 blev hun inviteret til Italien med sin onkel, Ludvig Brandstrup, som var billedhugger. Og han og hans bror Emil Brandstrup inviterede hende til Firenze. Og der var hun i 14 måneder, hvor hun malede på akademiet nede i Firenze. Og vi har et billede,
lige nu er det 150 år siden, at hun blev født. Og vi har lige nu en udstilling af hendes billeder, som vi skal ende med at se. Og der har vi et lille billede fra Boboligarden i haven i Firenze. Og så blev de jo gift, min farfar og min farmor, til trods af, at de var ikke så begejstrede for Johannes Larsen. Så da de blev gift, så fik min farmor en sparegris af sin far. Ja. Og den skal vi se, den står inde i stuen. Og så byggede de huset i 1901, og det er Ulrik Plesner, der var arkitekt på huset. Og der blev anlagt have udenom med mange vandhuller til fuglene. Der var mange ænder og gæs og påfugle og svaner og høns, som gik rundt ligesom det gør nu i dag. Og der var også mange, det var meget gæstfrit hus. Alle min farmors søskende, de kom her, og de boede her sådan i månedsvis, og det var sådan meget gæstfrit hjem. Og Otto Gelsted, de fik to drenge, Andreas og Lyse, og de blev kaldt, alle havde kælenavn, de blev kaldt Puff og Lyse, fordi han var lysår. Og så blev Otto Gelsted ansat som lærer for de to drenge. Og han skriver, at der var 16 gæstesæng her på Møllevejen. Så samtidig måtte man spise to bolle. Så min farmor var sådan meget selskabelig. Min farfar var mere formelt, og han kunne godt lide at gå tidligt i seng. Men hun blev oppe, og hun spillede bridge, og hun spillede tennis, og hun spillede klaver. Og hun var meget sådan festlig og vittig. Så jeg har jo ikke mødt hende, fordi hun døde i 27, og jeg blev født i 34. Men jeg har jo læst og hørt meget om det. Så i 1916, der blev atelierbygningen lavet her. Og det er Carl Petersen, som havde netop bygget Faaborg Museum i 1915. Så kom han her i 16 og byggede atelierbygningen. Og der fik min farfar jo det store atelier, for han skulle jo tjene penge. Men min farmor fik altså også et atelier, og hun fik en vinterhave. Det var meget vigtigt for hende, for hun elskede blomster, og hun malede blomster hele tiden. Så byggede faktisk også Carl Petersen et vaskehus. Og det er midten af kaffehuset nu. Man kan kende det på, det er helt firkantet, og så er der en fin skorsten på. Det modede de sig med at sætte den skorsten på. Det er en kopi af en smedeskorsten, som var nede i gaden der. Det her var et vinhus, som blev brugt som lysthus. Og det blev bygget i 1834. Så det var altså Rik Herteminder, som havde det lysthus, og han havde vin i kælderen. Det var sådan uden for byen. Han havde en kolonihave, og enden af kolonihaven var det stengærer, han ser derovre. Og morbærtræ plantede han. På den anden side og gå ned i kælderen og hente vin, og så kunne man sidde og drikke den der. Men skal vi prøve at se, om vi kan gå ned og se, hvad der er med os at tage det?